Ja, nu er det jo ikke hver dag, at man finder inspiration som forsker på YouTube og de sociale medier, men det har vi jo så gjort i det her tilfælde, må man i den grad sige. Mit navn er Brian Lose, jeg er forsker i slangegift på Institut for Lægemiddeldesign og Farmakologi. Jeg har jo altid været fascineret af slanger hele mit liv, og det gik op for mig, hvor mange mennesker, der rent faktisk dør af slangebid hvert år. Da jeg ligesom startede med projektet her, jamen der sagde de jo, at det var omkring 250.000 mennesker, der blev bidt og døde hvert år, og så kommer alle følgevirkningerne jo. Modgiften er typisk meget, meget dyr, kan typisk koste mellem $2.000 og $3.000. Det er der ingen mennesker i udviklingslande, som har råd til. Og det synes jeg jo selvfølgelig absolut ikke er i orden, at det skal komme an på ens økonomi, om man skal leve eller dø. Så synes jeg jo, det var et eller andet sted det rigtige at gøre. Ligesom at prøve at se, om vi kunne gøre noget ved det. Fordi vi har teknologien til det, og vi har mulighederne for at gøre det her. Og se, jamen, kunne vi egentlig gøre det hurtigt og nemmere og billigere. Her der har vi ligesom gjort noget, som ingen har gjort før. Så er man også nødt til at opfinde tingene, som man bevæger sig fremad. Altså, vi har jo simpelthen ikke nogensinde kunne økonomisk dække de udgifter, som vil være med at indkøbe alt det her slangegift. Og hvad gør man så? Jamen, så må man jo kigge sig om efter en anden løsning, og der så vi jo alle de her slangeentusiaster derude, og de var bare vilde for at komme med i det her projekt. Og på den måde, så kunne vi ligesom få de mængder af slangegift, vi har brug for til det her projekt, ellers så havde det slet ikke været muligt, vil jeg sige. Og så gik det jo ligesom op for os, at vi rent faktisk havde teknologien, og vi kunne gøre det på en anderledes måde. Så det vi prøver at gøre her, det er, at vi malker slangerne for gift. Så tager vi den gift, og så prøver vi at se, om vi kan finde noget, som kan blokere for giften, så den ikke dræber folk. Hvis vi tager for eksempel havslangerne, men så har vi jo haft et fantastisk samarbejde med Den Blå Planet om at få malket levende havslanger. Og det er jo en af de mest giftige slanger i verden, simpelthen. Vi har den sorte mamba, for eksempel. En af verdens farligste slanger. Og det er den jo, fordi den er super hurtig og typisk meget aggressiv slange. Den har vi jo så fået gift fra ude fra terræet i Vissenbjerg. Normalt så vil man jo tage slangen, malke den for gift, og så tager man hele giften og putter den ind i en hest, og så får man hesten til at producere antistoffer. Og det var så her, at Steve for eksempel kom ind i billedet. Der har vi jo fundet inspiration også i den måde, han har været på de sociale medier på, og det så vi jo som en mulighed. Steve, han er en super cool rockmusiker og kæmpe slangeentusiast. Og han har jo så siden 1989 injiceret sig selv med slangegift fra de slanger, som han har haft som kæledyr. Og når han har gjort det, så har han jo ligesom gjort det samme som hestene, kan man sige. Så han har egentlig også oparbejdet de her antistoffer. Og der tænkte vi jo ligesom, i stedet for at have hesteantistoffer, så har vi humane antistoffer. Og det kan man sige, det er jo også en helt anden måde at gå til det på, i stedet for at gå til tidsskrifter og læse, hvad andre har gjort og samle information på den måde. Så har vi ligesom sprunget alt det over, kan man sige, og gået direkte til Steve og hævet hans DNA ud, og så har vi kopieret hans antistoffer i blodet, og det har vi så lavet til et bibliotek, som vi nu kan bruge. Så det er jo også en helt anden måde at gøre tingene på. Så der, hvor vi er lige nu, der har vi altså nået en milepæl. Vi har faktisk fundet nogle rigtig spændende potentielle modgifte mod flere forskellige slangegrupper. Altså, der er jo kæmpe potentiale i det her projekt. Altså, ikke bare at redde menneskeliv selvfølgelig, men der er også et andet stort potentiale, og det er det her med, at man kan bruge slangetoksinerne som lægemidler imod en masse andre sygdomme, og det gør det jo selvfølgelig endnu bredere og endnu større. Helt nye typer af antibiotika for eksempel. Det ville jo være helt fantastisk, hvis de skabninger, altså slangerne, som tager liv, rent faktisk kunne være med til at give liv.